blomsterne plukkes og visner, før deres tid er omme. Dyrene æder hinanden, og mændene slås for krig og fred. Obatashi. Søg ikke livets farlige. Obatashi, han var en budbringer. En shaman. En konge uden et folk. En læge, der efterlod sig sande, hemmelige skrifter og magiske tegn. Og mens alt andet og alle andre bare snurrede og flimrede omkring ham, så lå han selv, urokkeligt, dum! I sin selvbyggede sag. Jeg ville ikke kunne skrive til ham, at jeg egentlig hellere ville hedde Louise. Det er en tanke, jeg ikke kan tåle at tænke. Den slags tanker tænker man slet ikke i Ebeltoft. Men selvom det er langt væk, helt over på den anden side af havet, så er det stadig der, jeg er. Jeg har Ebeltoft med mig til Argentina, og jeg vil så gerne hjem. Og på turen hjem, og det er jo flammerne i ovnen, nede i bunden af skibet tæt, med det tamrende maskinhjerte, der dannede dansende skygger, patron og ild på de mørke hænge, i hans sinds kamera obskura. Men udenfor gælder stadig andre regler. Aarhus er en svinsk by. Aarhusianerne er nogle svin. Det er tilbagestående lortebønder. De ved jo ingenting. Det må deres fine universitet. Det må deres pis og lort. De kan jo ikke engang bedøve en mand, så det gør ondt. Er det ikke på tide, vi får sendt Louis Markusen et andet sted hen? Jo. Jeg er uddannet i Aarhus. Det var Mikkel Mikkelsen, der var min lærer i dekoration. Og Christen Mikkelsen, der lærte mig alt, hvad der er værd at vide. Om træmaling og marmorering. Og hvordan man efterligner stenene fra hele verden. Ja, men så er det vel bare med at komme i gang. Jeg har aldrig forstået, hvorfor en egypter som mig skulle græde over en jøde. Og ved indvielsen forærede forstanderen ham en grammofon, og det her, det var altså i 1932. Det var ikke alle, der lige havde sådan en. Og i stedet for Jesus, der malede jeg en sød lille nøgen kvinde. Det sviner ikke! Det må du fjerne med det samme! Hende brød forstanderen så ikke om. Folket hader mig. Og det gør kongens hadefulde søn også. Og Gautama åbnede sine store øjne, som er strålende tomme, som eksploderende stjerner og dybe som universets sorte huller. Overfladisk læsning af Lang og Baudelaire og en masse andre. Og ja, en ivrig brug af has og LSD. De romantiserede ham. Romantiserede ham! Jamen nu værre, mand! De romantiserede ham, og at deres
deres glansbillede er med forkert, kan han være jo overbevist om ude på psykiatrisk afdeling i Risskov, i det lille beklumrede museum, hvor Ubertasis angstskrig til stadighed står udstillet i deres håndværksmæssige, alt for fine, alt for udsøgt, alt for slikket forstop. Måske mit billede. Dit billede? Ja, af Stalingrad. Jamen, hvor ligger Stalingrad? Det hænger i Silkeborg. Jamen, er det noget, du har malet? Ja, men jeg har malet det over mindst 3 gange. Kunne de ikke lide det? Det kunne ikke lide dem. Ja! Og så kom der en præst. Han bad fader vor. Vi lå på vores knæ. Og nu kan jeg ikke huske, hvem af os, der var den første. Men tjubang, så fik vi hovederne hugget af. Skarpretteren havde de hentet i Aarhus. Har du aldrig prøvet at flygte? Jo, en enkelt gang. Mine herrer, overlæger på galeanstalterne, og det ønsker vi ikke, at I tager fra dem!